Så har vi en lille introduktion her af vores G-rake, stenriver til klargøring til rullegræs og udjævning af jord til såning af græs. Vores nye Bobcat 2-tons serie E16, 17, 19 og 20 med load sensing pumper er faktisk i en situation, så de kan trække og yde olie nok til de her G-rakes. Den lille G-rake 90 cm i bredden skal bruge 25 liter olie. Herinde under kan I se stenriven med Hardox 450 tænder. Bagpå har vi en tandpakkevals med et afskraber, som gør, at den hele tiden holder sig ren. Rotationen derinde på stenriven, den er på ca. 200 omdrejninger i minuttet, så den kører ikke sådan voldsomt stærkt. Det kører pænt og stille og roligt. Det kan I se på videoen, der ligger ved. 120'eren her til noget 2,5 til 4 tons maskiner, 4-5 tons, kræver 40 liter olie. 150'eren kræver 50 liter olie og er til op til 8-9 tons maskiner. Nemt montere, nemt at have med, vejer ikke for meget. Priserne på dem, intropris resten af året, 40.000 inklusive beslag og slanger. 45.000 inklusive beslag og slanger. 47.500 inklusive beslag og slanger. Giv os et kald, hvis I kan bruge dem.